Blab. Bling. Og bling bling. Closer to heaven. Det er faktisk fint, den der. Jeg ser, man skulle lige... Massive activity. Eller scientific reality. Så vil vi se den her. Ja, det er fint. Det er faktisk rigtig godt. Også lyset, det er perfekt lige nu til at tage billeder. Ja, det er super godt. Hvad? Salute. Bling blang. Bling bling bla. Ja, bling bling bla. Og så rococo peber med hylde. Kok på stil. Hylla. Bling bling bla. Bla bla bla. Bling bling bla. Bla bla bla. Bling bling bla. Bling bling bla. Det er bare det der stykke papir. Vi skal med det ud. Jeg er nødt til at... Jeg husker ikke, hvad det bliver. Der er en kat med solbriller. Der er en kat med solbriller. Er der nogen, der har set en kat med solbriller løbe rundt her? Den har tabt halen. Hellehalfer. Hvad for en helforløs? Ja. Helforløs. Helforløs. Det er grønt det tæppe der. Med sollys på. Hvad har du i munden, Mikey? Må vi lige se. Hvad er det? Er du frankeret? Det er godt med porto på dig. Må du ikke... Er det luftporto? Er det luftporto, eller... Nå nej, det er en Mikey. Det er en blåhalset Mikey. På flugt. I parringstiden. Skifter den fjerdragt eller ham? Skifter du nogensinde hampen ud? Du iklæder dig samme hamp hver gang? Ja. Det er genbrugshamp. Miau. Miau. Og jeg fik en lille mormor i halsen. Jeg har slugt mormor.
slut mormor. Ja, slut Hvad mormor. slut mormor? Murmur. Mormor. Mormor der. Murmur. Der er en mormor der. Jævla. Murmur. Ja, det var en grim bulgur. Der var en mormor. Det var også en genbrugsmormor, den her. Puha. Ej, det er ikke Hun har været død længe. Det er jo klart. Det var meget selvdød mormor, den her. Og hun har været selvdød længe. Det sidste gang, jeg tager genbrugsmormor. Hvis jeg nu går ned til Kalle og siger, at jeg skal tusse. Ja, nu. Jeg synes, at vi skal sige til Buffer, at jeg skal tusses færdig, og det skal være nu. Den der, den skal bare... Bare gå ned til Kalle, så nu. Okay. Ja, det vil sige. Og er det noget, du skal slås om? Ja, det vil skal spise. Hørte du uenighed nogle steder? Hvad? Hørte du uenighed nogle steder? Uenig. Du vil bare slås, selvom vi er enige alligevel. Ja, selvfølgelig. Ja, fuldstændig. Og den der vinder får ret. Prøv at tænke. Ja, Bare far klar. Bare. Skal vi slås om, at Lindy skal tusses? Flaskeflom. Hvem vil slås for Lindy? Det gør du. Det gør du også. Ej, så dejligt. Hvem vil så slås mod Lindy? Ikke mig. Ikke mig. Somebody else! I'm running. Ellers skulle det være jer to mod mig. Jeg skal slås mod Lindy, fordi I slås for Lindy. Jeg er også med til at slås for Lindy. Ja. Så er vi ikke her modstander nu. Fight for your eyes. Det næste er træde ind ad døren af den, der skal slås mod Lindy. Så en kling til dig. Kælling. Det var helt sejt. Var det ikke det, du sagde? Så må vi ikke håbe, det er en kælling. Jo, det er sejt. Okay. Det tror jeg, det er, uanset hvem det er. Hvad har du der, Alfred? Så har jeg... Har du taget mormors på? Og alt muligt. Jeg har vægt her i, og så kan jeg... Har du vægt? Ja, jeg har vægt her i. Ja. Og ting, du lægger vægt på, der er den der. Ja, det er... Hvad? De ting, du lægger vægt på, der er den der. Ej, jeg er vægt. Du er vægt. Så veje det. Jeg tror, du har en Det er personlighedsforstyrrelse. Lindy også, han er også vægt. Du dig selv i kunden. Det er også væk. Ja, også vægt. Det er jo super. Helt utroligt. Det er et dobbelttegn, ligesom fisk. Det er sådan nogle komplekse mennesker. Sammensatte personer. Ej, jeg er faktisk godt indvideret. Skal den strækkes mere ud, ser du? Nej, det er godt, det hænger lige. Ja, men den hænger fint der. Tyngdekraften af mætten der. Før er der så i Sydland. Det er hernede af. Sidelæns med hovedet nedad. Det er godt. Det har ikke været rart hele tiden. Det her det er en bedre positur for en engel at være i hele tiden. Mikey, hvad er det, der står på bordet der? Hvad? Hvorfor gemmer du din sæd? Det er, fordi jeg skal i banken. Når du får sædmangel. Og der skal jeg ikke en... Hvor gammelt er det der? Eller er det mormor? Jeg er stadigvæk 3 millioner. Er det mormor, du har på glas der? Der skal faktisk masseproduktion nu. Nej. Flere blåbrystede Mikey'er. Jeg skal bare lige have fundet den rigtige morside. Rigtig rugemaskine.
Det kan du betale dig for. Nej, det kan du ikke. Nej, ja, det skal være en speciel en. Koblet sammen med mig. Mike, han har aldrig penge ret lang tid ad gangen, fordi det er for sjovt at bruge Jeg er dem. glad for, at det ikke blev en Anja. Ja, en Anja. Men det kunne jo godt være en god person, fordi det bliver en Anja uden hjerneskade. Det er ikke til at vide, hvad det var for en person så. Fordi nu skal vi jo også huske på alle sammen, at der rent faktisk var nogle gode ting til Anja. Det skal vi overhovedet tale godt om Anja. Jeg synes faktisk generelt, man skal tale godt om alle mennesker. Det er god karma. Selv de mennesker, der ikke er noget godt at sige om. Deres mor elskede dem. Måske. Sandsynligvis. Jeg elsker. Men det kan være, at deres mor i hvert fald ikke havde dem. Så den kan man godt tygge på længe. Der er ingen grund til tyggegummi så. Med sådan en. Mike, jeg synes, du skal overveje en ny hue. Jo, hvad? Altså, den passer ikke så godt til vejren. Har du tænkt på det? Den passer ikke så godt til vejret i dag. Han bliver kogt i skallen. Ja, jeg er også bange på... Ja. Tænk, hvis det blev værre. Ja. Nej, du skal ikke have en hue, der gør det værre. Ej, jeg skal bare ud og sætte min hår. Ja, det skal du. Det er kun gå for langsomt. Du er godt klar over, at jeg har filmet dit hår sidde og sådan der. Jeg gætter på, at den næste, der kommer ind ad den dør, der, det er Mike. Men selvom Mike, han skal slås for inden, men nu er han den næste, der kommer ind ad døren, så han skal både slås for og imod. Så er vi ude i noget personlighedsspaltning. Jeg tror, du er ude i noget hårspaltning der. Det er hårdt at være spaltet i håret. Det er hårdt at være spaltet i håret. Ja, det er en masse dejlige farver, der er i vindueskarmen egentlig.